Nu fik Samsung endelig Qualcomm-processor i deres S-serie her i Danmark. Og selvom andre allerede har anvendt det her chipset, ja, så har Samsung tweaked den lidt, de har lidt i ærmet. Det vender jeg tilbage til om et øjeblik. Og sådan kom vi i gang med min anmeldelse af Samsung Galaxy S23 Ultra, præsenteret i samarbejde med de små fyre her fra CVB. Tjek CVB, hvis du vil have en skarp pris på din nye Samsung-telefon. Nå, men lige det med processoren, jeg sagde før. Det er sådan, at Samsung de har tweaked Qualcomm-processoren lidt, så når vi måler på det, så har S23 Ultra en højere ydelse end processoren i f.eks. OnePlus 11. Der er jo basically er den samme processor og det samme chipset. Når vi taler Samsung, kommer vi ikke uden over at tale om skærmen. Den er bare helt vanvittigt flot. Den har bare sådan lidt ekstra X-faktor over sig. Og det gælder også sådan det generelle produktdesign. Når du får den her i hånden, tager den op, kigger på den, kigger på skærmen, mærker, hvordan softwaren virker, så er det som om Samsung bare er et lille skridt længere end de fleste andre på Android. Men der skal selvfølgelig også være noget at komme efter, når startprisen den er over 10.000 kroner. I lighed med det, vi så på S22 Ultra, så har S23 Ultra også et vanvittigt kamera. Hovedsensoren den er nu på 200 megapixels, og du får linser med henholdsvis 3 og 10 gange optisk zoom. Udover det der helt vilde zoom, så er der også ultravidvinkelkamera, portrætfunktion og meget, meget andet i det her kamera. Det her det er det eneste kamera, du behøver, når du tager afsted på din once-in-a-lifetime-ferie. Videooptageren den har en ekstremt god stabilisator, også uden du har aktiveret den funktion, Samsung kalder super rolig. Jeg vil gerne lægge ud på bloggen og sige, at kameraværktøjskassen i S23 Ultra det er den største kameraværktøjskasse og den bedste, at du finder blandt alle telefoner på markedet. Opladning. Ej, helt ærligt Samsung. Det med opladningen tager vi lige om lidt. Her er dit tip, hvis du godt kan lide at se videoer om ny teknologi på dansk, så synes jeg, du skal like videoen her, og du er også meget velkommen til at subscribe til kanalen. S23 Ultra, det er også en note med en pind i maven, så du kan skrive og tegne på skærmen. Fuldstændig unikt for Samsungs telefoner, men kommer du til at bruge det? Det skal du lige tænke over. Det er sådan med S-Pen, at jeg ikke rigtig helt sådan for alvor har set fidusen i det. Men hvis du er glad for S-Pen og har nogle gode brugsscenarier, så skriv gerne en kommentar her i feltet på videoen, for så kan det jo være, at jeg også kan blive klogere. 42% batterikapacitet efter 20 minutters opladning, det er temmelig trist, Samsung. Eller i hvert fald bare ekstremt langsom. Heldigvis der holder Samsung S23 Ultra strøm i forholdsvis lang tid. Og en ting mere, ansigtsgenkendelse. Det er stadigvæk ikke på niveau med det, vi finder i iPhone og altså Face ID. Men på trods af det, så elsker jeg S23 Ultra. Særligt produktkvaliteten, kameraet, skærmen og den lange periode med opdateringer. Alt i alt en virkelig lækker, langtidsholdbar telefon i verdensklasse til topkarakter. Men er det sådan, at en topmodel jo ikke behøver at koste over 10.000 kroner for at være rigtig fin? Tjek min anmeldelse af OnePlus 11, som du finder her. Samme processorplatform, en rigtig god skærm, men markant billigere. Tak for at hjælpe med.